16, Lina Birkedal med på banen og holder sig klar. Peter Motin Mærk holder klar. Har I været inde på skrammelmarkedet? Jeff Bag sluttede med 0 fejl til 70,29. Start nummer 16, Lina Birkedal. Start nummer 17, Motin Mærk med på banen og holder sig klar. Jeppe Nielsen holder klar for opvarmning. Katrine sluttede med 0 fejl.